Sara, og jeg vil fortælle lidt om min mor. Hun hedder Renata, og hun bliver snart 49 år. Hun er glad for farver. Hun har mange sko. Tasker. Handsker. Tørklæder. Men det er aldrig nok. Tingene skal helst passe sammen. Nej, ikke på den måde. Det er heller ikke sådan ment. Sort med sort, eller rødt sammen med rødt, eller noget i den stil. Hun er glad for at læse bøger, særligt faglitteratur. Hun kan godt lide at strikke, og hun er i gang med at strikke et sjal til vinteren. Hun kan godt lide at male malerier, og efterhånden er det blevet til rigtig mange. Hun er dybt koncentreret, når hun maler. Hun har faktisk malet i 10 år. Nogle gange bager min mor boller eller kager. Hun elsker at cykle, og hun har masser af blomster på hendes cykel. Og når folk ser hende, så smiler de altid, og en gang så sagde en, at hendes cykel